Euklids første bog, sætning 12, som lyder: fra et punkt uden for en given ubegrænset ret linje at nedfælde en ret linje lodret på den givne. Så har man 3 punkter, A, B og C. Og mellem A og B er der en ubegrænset ret linje. Og så opgaven er, at man skal lave en ret linje fra C lodret ned på linjestykket AB. Så tegner man et vilkårligt punkt D på den modsatte side af AB. Og så bruger man forudsætning 3, at man kan tegne en cirkel med en hvilken som helst centrum og et hvilken som helst radius. Og det gør man så med centrum C og afstand eller radius CD. Så finder man skæring mellem cirklen og linjen og har et afgrænset ret linje, som hedder EF. Så halverer man linjestykket EF, og det gør man ved hjælp af sætning 10, hvor man laver en ligesidet trekant og finder skæringen mellem de 2 cirkler. Og så halverer man vinkel EHF, og det gør man ved at lave linjestykker mellem EH og HF. Og så laver man et vilkårligt punkt på EH. Og så laver man en cirkel med centrum H og radius HU. Og så finder man skæringen mellem den cirkel og linjestykket HF. Og så tegner man et ret linjestykke mellem I og J. Og så laver man en ligesidet trekant ud fra de 2 punkter I og J. Så det er cirkler ud fra I og med centrum I og radius i J og modsat. Den står ikke på cirkel. Og så finder man skæringen mellem de 2 cirkler. Og så tegner man et ubegrænset ret linje mellem H og K. Og så tror jeg, at vi skal få det der billede. Ja, så tegner vi skal så fjerne nogle af alle de der stykker der. Alle de der linjestykker, den prøver vi skal have. Ja, rigtig. Godt. Så tegner man fra punktet C ned til E, tegner man et ret linjestykke, og det samme ned til punktet F, og så finder man skæringen mellem den lodrette linje HG, eller HK, hvad mener man? HK og EF, og så får vi punktet L. Så tegner man et afgrænset ret linjestykke mellem C og L, og så fjerner vi den lodrette HK på og HK. Ja. Og der gør vi brug af forudsætning 1, så man kan tegne en ret linje fra et hvilket som helst punkt til et hvilket som helst punkt, og det har jeg brugt 1 million gange. Så kan man se, at de 2 trekanter, CL og E og CLF, de er ens, fordi de har samme radius, deres grundlinjer, og altså fordi alle sider og vinkler er lige store. Så bruger man sætning 8, at når det var egentlig ved hjælp af sætning 8, vi brugte det. Så bruger man definition 10 til at sige, at når en ret linje er oprejst på en anden, og de ved siden af hinanden liggende vinkler bliver lige store, er enhver af de lige store vinkler ret, og den linje, der er oprejst på den anden, kaldes lodret på den anden.
Det vil sige, at vi på linjestykket EF har en lodret, har 2 vinkler, og de er lige store. Og det ved vi, fordi at trekanterne er lige store. Og derved er vinklen ret, og det kan vi lige regne ud i GeoGebra. Ja, og modsatte. Og så hvis man tager og flytter i B, i punktet B, så kan man se, at ligegyldigt hvor vi flytter den hen, så vil de fortsætte med at være ret. Ja, så kan man i forhold til Euklids lange sætning, så kan vi gå ind i vores dokument, hvor vi har indtegnet det lille træ med, det er sådan lidt svært at læse, hvad der er, men så mange sætninger og forudsætninger og definitioner er der brugt, og det gider vi ikke grundigt hjem.